Jeg tager hjem til Bamse og Kylling for at undersøge de rygter, der har været i den senere tid om, at de populære værter går rundt i en konstant hastog. Siger du noget? Jeg skal lige vande lidt, Bamse. Og jeg kan fortælle... at jeg har lugter meget kraftigt. Det lugter røg. Det kan du have ret i. For du sidder og ryger den fede, men det er jo ikke sådan, at du har ikke gang i decideret hasmisbrug. Jo, ja. Ja, og så er der dig, Luna, som jo har røget så meget, at du faktisk har taget skade af det, har jeg hørt. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg savner at stå på en alpetop og høre hyrderne jodle. Det savner jeg. Du siger så mærkeligt, Luna, du gør. Ja, Bamse, jeg tror, at Luna har brug for hjælp. Det kan være, at jeg skal gå ud og... Hvad? Du må ikke komme ud. Hvorfor fanden må jeg ikke komme ud? Få flade op i flagstangen. Ja, det er en god grund, Bamse. Jeg tror også, du er lidt skæv. Jeg vil godt hjem af nu, tror jeg. Og flødeskummen kan godt blive sur. Ja, det er fint. Gider du ikke godt lade være at tage mig på røven, Bamse, og så flytte dig? Kom nu. Nej, giv nu slip for helvede. Du er så dejlig blød. Yes. Og sød. Altid. Bamse, gå nu væk med dig. Nu har du fået min madpakke, og jeg har fandme taget 4 krukker honning med til dig også. Er der mere? Er vi lidt grådige i dag? Så her, så tager mit pornoblad. Tak, min allerbedste ven. Selv tak, så lad mig komme ud. Nu er jeg glad. Det skal jeg love for, at du slår op på midtersiden med det samme, hva'? Jeg lov. Yes, skyggerne vil blive lange, Bamse, og jeg vil sige tusind tak. For... altså, du skal først sidde på min skød, ikke? Ej, det skal jeg udbrede det. Nu er din tur til at sidde hos Bamse. Det skal du ikke blande dig i, din skæve kælling. Du kan bare få et kys. Nå, nej, ellers tak. Ja, så giv også bare mig et kys. Nej, jeg skal faktisk se at komme hjem af nu. Kom bare her og læg dit hoved på min. Nej, jeg ved ikke. Lad mig nu være. Kom nu. Hold dig nu væk fra fan. Dig og mig. Ja, det er dejligt. Og mig. Hey, få de 4 væk fra min røv. Okay.